Jeg tror, det er fordi, han er ikke så gode venner med hans bror. Ja. De ligner hinanden rimelig meget, så han tænker, nej, det er den der igen. Det er lige godt. Jeg synes, Sune var super sjovt. Det er rigtigt, nu har vi fået gang i det. Ja. Han mangler bare lige at få ham til at løbe efter ham. Det vil være prikken over i det. Det er svært, når han skal passe på pinden. Ja. Ja, så lykkes det lidt alligevel. Nej, hvor er det godt, skat. Det er så tydeligt, hvad den leg handler om. Ja. Kom nu bare lidt længere væk fra den pind der. Jeg gik også derovre, hvor pinden lå først. Snust. Balden var smart at rykke den imens.